hånd, den ægge mand Tao. Han bliver så pisseglad, det gør helt godt. Hej med jer. Jeg hedder Pede, og jeg er blevet inviteret af Tao til at komme og rappe nogle enkelte freestyle rap vers for jer over det her dejlige musik. Til dem af jer, der aldrig har hørt om freestyle rap, vil jeg vælge at citere min gode ven PRV og sige, det egentlig bare er nydansk for at være sindssygt dårligt forberedt. Så det vil sige, den eneste måde, I kan vide, at jeg laver improviseret rap på, det er, hvis det er jer, der fortæller mig, hvad jeg skal rappe om. Fordi jeg har rappet så mange gange i København, så er der to emner, jeg ikke vil godtage længere, hvis de bliver råbt op mod scenen. Det vil sige, de to ord, I ikke må råbe op til mig, som jeg skal rappe om, det er fisse og FCK. Lige ud over det, er der stort set fuldstændig frit valg for alle hylder. Jo mærkeligere det er, jo sjovere er det næsten for mig. Så hvis jeg nu kiggede ud på jer, glade, glade mennesker, og spurgte, om der ikke var en af jer, der havde et ord, som I næsten var 100% sikre på, der aldrig nogensinde var skrevet en rapsang om. Og jo, der er skrevet rapsange om både Fisse og FCK, så dem lader vi stadigvæk være med at benytte os af. Er der ikke nogen af jer, der har noget helt oppe i det, jeg vælger at kalde krydderchokoladebollen, der sidder helt på toppen af kroppen, som er sikre på, der aldrig er blevet skrevet en rapsang om? Kajakker, det er i hvert fald ikke en rapsang, som jeg har hørt. Så lad os da prøve at se, om man egentlig ikke kan gøre det. Okay. Okay. Jeg hedder Peter. Det ville være mærkeligt, hvis jeg tog mig en tur op til Sverige, hvor jeg glemte at pakke jakker, men i stedet for bare pakkede kajakker, hvor jeg derfor tog ud og svømme. Det er i min vildeste ønske drømme at tage det op for at tage ud på søer. Folk de siger, Peter, du har den skøre. Bare fordi jeg vil ud og sejle, jeg er ikke en ny nazist, der vil stå og hejle. Nej, jeg er derimod ham den sejste, sammen med Anders Meinhardt kan lege det. Jeg prøver at sige, at jeg vil lave en røveri inde i en spidersport, for jeg synes kajakker det er bare så hårdt. Jeg vil have en kajak, så jeg padler. Det gør jeg, når jeg ikke rapper. Så tager jeg og padler forbi og siger til dig, jeg har fået energi og fået nogle stærke arme. Ikke at stå på en scene og larme, men derimod på at være på de søer. Ikke ud at køre med de søer, men derimod ud at sejle med de seje. Det er ikke bare noget, jeg siger, det er ikke juleleje. Nej, det er noget, som jeg gerne vil gøre. Tag ud på de skøer og gør en honnør til alle søens folk. Ikke stik folk ned med en døj, men derimod bare tag det ud. Til det er uden det bedste bud. Men jeg vil nærmere være ham, som der kun elsker at feste i før vældningsveste. For så føler jeg mig så sej, og det ved jeg godt, at du kunne gætte. Så du spørger Pede koldt, Pede, er du en af søens folk? Og jeg siger, sætter, det er jeg, og jeg kan sige det til min stolt. Og så vælger jeg at stille en endnu større udfordring. Så kunne jeg godt tænke mig at finde på en historie, der starter med et ord, og som slutter med et andet. Så hvis jeg nu kiggede på dig, hej med dig. Har du ikke en god idé til, hvilket ord min historie kunne starte med? Og igen må jeg påpege de to ord, det ikke må være. Du vil gerne være alle andre ord end dem. Tvangsfjernelse. Det har jeg heller ikke hørt en rapsang om. Hvis jeg nu så kiggede på herren der med brillerne på, goddag, goddag. Har du ikke en god idé til, hvordan et nummer kan slutte, som starter med begrebet tvangsfjernelse? Betalingsring. Igen et nummer, jeg ikke har hørt. Ja, ja, ja. Tvangsfjernelses betalingsringsnummeret. Det bliver langt i kopperet. Det gør det, det gør det. Det bliver lavet med nogle forkortelser. Okay. Jo. Det her kan være svært at tro, men jeg kendte engang en, der hed Bo. Og det rager jeg sikkert det fjerneste, men han endte med en tvangsfjernelse. Og det er fordi, som I gætter, havde han det ikke godt med sine forældre.
Han fik det heller ikke nemmere, at han fik sig en hel masse fjender. Og det er ikke noget, som jeg bare siger. De fjender, han fik, det var politiske piger. En masse piger, som der sagde, Bo, din slags kan vi ikke have. Ja, det gjorde ham tristere, for Bo, han var en af de der bilister. Bo, han kunne godt give gødning ude på landet, men det gav noget udstødning. Hver eneste gang, han skulle køre ind til sin skole, den var forsvind. Men den lå ikke inde i byen, det var ikke ligefrem det pæneste syn. Så han gik derfor urenet, al hans energi den blev drænet. Og han vidste ikke, hvad han skulle gøre, han skulle hellere tage ud på nogle svenske søer. Men i stedet for kunne Bo ikke helt tro på det, som pigerne sagde. De sagde, Bo, nu skal du gå tilbage til dit land ude på landet. Han ville hellere gøre noget andet, han sagde, jeg gør ikke det, jeg tænkte mig. I stedet for skaber jeg en betalingsring, så jeg kan komme ind. Det var det, han ville mene.